Ja, godmorgen og velkommen til. Mit navn er Martin Nielsen, og jeg skal føre jer gennem det næste lille times tid omkring webkommunikation på tysk. Første gang programmet. Som I kan se, så vil jeg starte med... har I svært ved at se det? Ej, kan I slet ikke se det? Vil det sige, har det været helt spildt så at lave det der? Det er en af hovedpointerne i dag. Hvis ikke modtageren kommer i en position, hvor han eller hun kan se, hvad der skal kommunikeres, så er det hele spildt, uanset hvor godt det er. Så derfor skal I sørge for, at de kommer i sanseposition, at de bliver eksponeret for jeres budskaber. Og det er ikke helt lige til, når vi taler tysk webkommunikation. Det er ting, man skal være opmærksom på, ting som kan laves i hvert fald, hvis det ikke er optimalt endnu. Godt. Programmet for i dag. Jeg starter med et par ord om Tyskland som eksportmarked. Så ganske kort om hjemmesiden som informationskilde og markedsføringsinstrument. Og så vil jeg præsentere et udviklings- og innovationsprojekt, som webkommunikationsvirksomheden Sylfon i samarbejde med Institut for Erhvervskommunikation har gennemført. Og sige noget om projektets tilblivelse, dets metoder og dets resultater, og så også de implikationer, de har. Godt. Lad os starte med Tyskland som eksportmarked. Når vi ser hele den her morgen business foredragsrække, som jo går under overskriften, hvad skal Danmark leve af, så vil det være oplagt at sige, jamen, vi skal leve af de penge, som vi tjener på, for eksempel kineserne. Og det er da også ganske besnærende, hvis man ser deres væksttal og og det potentiale, der ligger der. Men hvis vi ser sådan lidt historisk på det, sådan meget, meget groft forsimplet, så kan vi sige, at den måde, som internationaliseringen og globaliseringen har fået fat på nye markeder på, det startede sådan set i 70'erne med Japan, og det startede som udgangspunkt egentlig den anden vej rundt, nemlig med en import fra Japan. Men typisk så vil import og eksport ofte hænge sammen, så det er en bilateral samhandel. Men altså i 70'erne i Japan, så kom de her tiger stater, Taiwan, Sydkorea, Hongkong, Thailand i 80'erne. Så skvulvede det ligesom over på andre lande i det fjerne østen, Malaysia, Filippinerne, Indonesien. Og så er BRIC-landene, Brasilien, Rusland, Indien, Kina, jo det hotteste lige nu, eller BRICS, som man nogle gange kalder det, hvis man tager Sydafrika med i 2000'erne. Men hvis I ser på det historisk, så har Tyskland altid været en stor samhandelspartner for Danmark. Og et hurtigt blik her viser jo altså også, at det kan der være mange grunde til, blandt andet transportomkostninger og naboskabet på godt og ondt. Tyskland, hvor der nogle gange bliver glemt, ligger midt i Europa. Og det vil sige, at de er vant til at samhandle med andre lande, især deres naboer. Det viser sig, at mange eksportrelationer og importrelationer især går på ens umiddelbare naboer. Og der kan man sige, at der er vi så bare så heldige som danskere, at vi er en af de 9 naboer, som Tyskland har. Der er faktisk kun, jeg mener, det er Rusland. Rusland har 10 landfaste naboer, og i 12 tror jeg, Brasilien har 10, og Kina har 13 landfaste naboer. Men ellers er Tyskland altså et land, som er vant til livlig samhandel med sine naboer. Hvis vi så ser på, hvad de kan yde, så må vi altså sige, at Tyskland har en vældig, vældig robust økonomi. Hvis vi ser på bruttonationalproduktet, så kan vi se, at det har været stigende. Nu starter den her først i 2004. Ellers kunne vi se, at der også omkring genforeningen har været et lille knæk i kurven, fordi der skulle Tyskland ligesom betale regningen for genforeningen, og det var ikke helt billigt. Men det klarede de i fin stil og kom hurtigt efter det igen. Det samme, som I kan se med knækket omkring finanskrisen, en voldsom nedgang, men faktisk ret præcis 2 år efter var de på niveau igen, og nu har de allerede lagt yderligere til. Og lurer mig, om ikke også de klarer skærerne, når nu de skal betale regningen for Italien, Spanien og Grækenland, om ikke også de klarer de ærter der. Så vi kan som udgangspunkt gå ud fra, at det tyske vækstlokomotiv stadigvæk
buldre derudad. En anden indikator kan være arbejdsløsheden, som har været bekymrende i en periode for nogle år tilbage, men den er altså også gået kontinuerligt nedad. Så det vil sige, at vi har nogle indikatorer, der viser, at Tyskland er et marked, hvor der stadigvæk er noget at hente. Som jeg nævnte tidligere, så er samhandel ofte en bilateral ting. Selvfølgelig har vi også eksempler på lande, der kun eksporterer og ikke importerer. Men når man har så lang en samhandelshistorie, som for eksempel Danmark og Tyskland har, jamen så betyder det også, at varer og tjenesteydelser, at den trafik, den går i begge retninger. Og det placerer altså Danmark, trods Danmarks, hvad skal vi sige, beskedende størrelse, på 19. plads over de lande, som Tyskland importerer fra. Og dermed placerer Danmark sig altså foran lande som nogle BRIC-lande, for eksempel Indien, Brasilien, placerer sig foran mange af de her tidligere fjernøstlige vækststater, og ligger, hvad skal vi sige, lunt i svinget i forhold til, hvad tyskerne og Tyskland og tysk erhvervsliv er villige til og er interesseret i at importere. Så alt i alt kan man sige, det dansk-tyske forhold er præget af en stor grad af nærhed, som kommer fra naboskabet. Ganske banalt et geografisk naboskab, som også betyder, at der er en infrastrukturel nærhed. Der er, som vi lige har set, en økonomisk nærhed. Der er også en juridisk nærhed. Nogle af jer vil vide, at dansk lovgivning i stor udstrækning bygger på Bürgerliches Gesetzbuch. Så der er også nogle ting her, hvor der er nogle paralleliteter og nærhed. Politisk skal vi heller ikke glemme, er forholdet mellem Danmark og Tyskland faktisk ubelastet, vil jeg tillade mig at sige nu om stunder. Man kan selvfølgelig sige, at der er nogle historiske ting, som spøger i kulissen. Men hvis man ser på dansk identitetshistorie og forskning i dansk kultur og sådan noget, så går den ufortalt de ting, der skete under 2. og 1. verdenskrig, så går, hvad skal man sige, det belastning i forhold faktisk egentlig tilbage til 1864. Og det fortaber sig altså mere og mere i tårerne. Så derfor så er det en god mening i at sige og konstatere, at det politiske forhold er meget ubelastet. Så ubelastet, at vi har et lille parti for det danske mindretal, den sydslesvigske valgforening, som er med i regeringen i den slesvig-holstenske landdag. Så, og så ikke mindst kulturelt, er der en stor nærhed. Nu er det jo sådan, når man er sammen med naboerne, over for naboerne, så fokuserer man ofte på forskellene og ikke så meget på lighederne. Men det er en meget høj grad af kulturel lighed. Jeg ved, at der er nogle tyskere, der altid undrer sig over, at danskerne kalder dem for pølsetyskere, al den stund, at vi danskere jo altså også er pølseelskere, udover alle beskrivelser. Så selvom det kun er en lille, hvad skal vi sige, et anekdotisk belæg, så viser det dog alligevel, at slægtskabet og den kulturelle nærhed til Tyskland er ganske, ganske stor. Og sidst, men ikke mindst, er der også en sproglig nærhed. Der er skøn, der svinger mellem 30% og 50%, i forhold til, hvor stor en andel af det danske ordforråd, den danske leksikalske inventar, stammer fra en form for tidligere tysk. Så alt i alt, så er pointen altså, at det kan betale sig at plukke de lavt hængende frugter først. Det er alt andet lige med den nærhed til det tyske marked, til tysk erhvervsliv, nemmere at handle med Tyskland, med tyske virksomheder, med tysk erhvervsliv, end det er at handle med for eksempel Kina. Dermed ikke sagt, og det bestemmer jo også selv, hvordan de strategisk vil udrette jeres virksomhed, men dermed ikke sagt, at man ikke skal prøve på at få del i den kinesiske kage også, så at sige, men der er stadigvæk ting at hente i Tyskland, som alt den lige kan gøres med meget færre ressourcer, end at oparbejde et helt nyt marked. Godt. Det her, det var udgangspunktet for et projekt, som kommer tilbage på lige om et øjeblik, som naturligvis også tager udgangspunkt i,
at hjemmesider er et særdeles centralt og helt uundværligt markedsføringsinstrument og en helt uundværlig informationskilde til potentielle kunder og til erhvervslivet. I 2010, hvor det her det gik i gang, det her projekt, som jeg skal til at tale om lige om et øjeblik, der var der stadigvæk fokus på web 1.0, eller det har vi i hvert fald valgt at holde. Selvfølgelig er der sket rigtig meget nu med web 2.0, med sociale medier, men den klassiske web 1.0 hjemmeside er stadigvæk i særdeles høj grad den foretrukne informationskilde. For eksempel er der en undersøgelse, der endda var lavet af den tyske messe- og udstillingsorganisation. De var meget stolte af, at business-to-business-sektoren, at de vurderede, at masser af udstillinger var det anden vigtigste informationsinstrument. De havde lige overhalet det personlige salg som det andet vigtigste instrument til information om business to business inden for deres sektor. Men etteren var stadigvæk helt klart hjemmesider. Så er hjemmesiden virksomhedens visitkort. Tidligere var det årsregnskabet. Nu er det hjemmesiden. Det er næsten altid, med mindre igen på en masse eller tilfældigt forbipasserende, man render ind i nogen, så vil det altid være den første kontakt. Og som Intona og Nuss, Nissenbaum, sagde så, to exist is to be indexed by a search engine. Eller sagt på en anden måde, er der nogen af jer, der vil stole på en virksomhed, eller bare i det hele taget antage, at den fandtes, hvis ikke den havde en hjemmeside? Jeg vil i hvert fald ikke. Jeg vil synes, det var særdeles mistænkeligt. I en dansk-tysk kontekst var udgangspunktet så, at hjemmesider ofte, især i små og mellemstore virksomheder, som det jo handler om her, ofte oversættes in-house til eksportstøtteformål. Det kan vi også se i litteraturen, at det i stor udstrækning tilfældet. Vi kunne så også konstatere, at der var fejl på mange af dem. Der var fejl på mange niveauer, og dermed vurderede vi, at der var et stort optimeringspotentiale. Så det foranledede i os, og når jeg siger os, så er det Anne Bus og Mikkel Odgaard fra Xylofon, webvirksomheden Xylofon, til at sætte et innovations- og udviklingsprojekt i søen. Og det vil jeg ganske kort lige flyve hen over omkring, hvordan det er blevet til. Omkring, hvad der var motivationen bag det, hvorfor nogle samarbejdspartnere der er, hvad projektets målsætning var, hvordan projektet er skruet sammen, eller var skruet sammen, og så til ansøgning, og så selvfølgelig gennemførelsen af det med de metoder og de resultater, vi så er kommet frem til. Motivationen, som sagt, gik meget på, at vi egentlig uafhængigt af hinanden havde en fornemmelse af, og var ganske sikre på, at der var, som sagt, en stor grad af fejl, der var en høj fejlprocent egentlig, og dermed et stort optimeringspotentiale på danske små og mellemstore virksomheders tyske versioner af deres hjemmeside. Det var i første omgang en intuitiv og erfaringsbaseret opfattelse. Så på den baggrund gik vi sammen, Xylofon, med en kommerciel interesse i det her, med hvad man kunne kalde en empirisk erfaring, altså en erfaringsbaseret erfaring omkring, hvad er problemerne, hvor stor er omfanget af de her fejl og det her optimeringspotentiale, og bød ind med deres webkommunikationskompetencer, for det er det, de gør. Aarhus School of Business, som vi hed dengang, vi, og det vil sige mig som repræsentant for Institut for Erhvervskommunikation, havde en videnskabelig interesse i det, og vi har en, hvad kan man kalde, en akademisk erfaring, og så teoretisk analytiske kompetencer at bidrage med. Og så havde vi et tredje ben, nemlig Hochschule Magdeburg Stendal, som er et universitet i det gamle Østtyskland, Magdeburg. De havde en didaktisk interesse i at deltage i det her. De havde også en form for praktisk erfaring, og de havde også praktisk analytiske kompetencer. Så i det her trikløver her, hvor det altså var Xylofon og Institut for Erhvervskommunikation, der selvfølgelig stod for selve projektet, men hvor man kan sige, at vi havde en slags
vil ikke kalde det konsulentbistand, men hvor vi arbejdede sammen med simpelthen det her universitet, med et hold studerende, som kunne bidrage med deres kompetencer. Det var grundlæggende dem, de folk, som projektet bestod af. Vi søgte så penge hos Rådet for Teknologi og Innovation, og fik så bevilget et beløb til at gennemføre det her projekt. Formålet var, på baggrund af det, jeg lige har sagt, at udvikle en metode eller et værktøj, som kan professionalisere og optimere den tysksprogede webkommunikation hos danske små og mellemstore virksomheder. Og det vil sige, at en af idéerne også var, at afhængigt af, hvad vi nu vil finde ud af, at så vil vi gerne gå skridtet videre og så sige, hvad er det så, vi kan gøre ved det her. Og det skulle gerne være overkommeligt, både i tid og kompetence og penge, og tage de her råd til sig omkring de her metoder, eller den her, det her værktøj, eller den guide, som vi så endte med at udvikle. Meget kort omkring forløbet. Det startede med en dataindsamling, udvælgelse af virksomheder og telefoninterviews. De blev så oversat til videre behandling hos Hochschule Magdeburg, Standard Magdeburg. Og så var der 53 danske små og mellemstore virksomheders websites, som blev analyseret. Så blev de her tyske analyseresultater oversat tilbage, og så fik de her 53 små og mellemstore virksomheder så feedback på, hvordan vi mente, det stod til med deres tysksprogede webkommunikation. Vi så behandlede data og yderligere analyseret de her hjemmesider, og så på den baggrund udviklede en form for guide til, hvordan man kan optimere sin webkommunikation. Og i projektets forløb har det også været formidling til relevante stakeholder, kan man sige, til erhvervslivet og til et akademisk fællesskab. Nu vil jeg så lige afkræve jer 5 minutters opmærksomhed omkring de teoretiske udgangspunkt. Jeg skal nok skynde mig lidt og så vende tilbage til de lidt mere konkrete og praktiske ting. Men jeg vil dog sige, at ud fra et videnskabeligt og akademisk synspunkt, der kunne vi se, at der var 2 typer kompetencer, som typisk flyder ind i det at adaptere og oversætte en hjemmeside fra dansk til for eksempel tysk. Og det er på den ene side selvfølgelig den deciderede oversættelse, som kommer fra oversættelsesteorien. Den er sprogligt orienteret. Den er meget orienteret i retning af sprogbrug. Den er tekstbaseret, og den er genrebaseret. Det vil sige, at der er nogle bestemte konventioner, der gør sig gældende for, hvordan man skriver en tekst til webben. Men i forhold til de kompetencer og den uddannelsesmæssige baggrund, som man bruger, hvis man kommer med den her tilgang, så vil det typisk være en oversætter. Det vil være en med en lingvistisk baggrund, og det kan også være en tysk filolog. Altså en, der kan tysk og har den tyske baggrund. Overfor den står der så den mere medie, altså mediet hjemmeside, medieorienterede uddannelsesbaggrund. Omkring design af hjemmesider, den er mere kommunikativt orienteret, den er meget målgruppe- og receptionsbaseret, og den er mediebaseret. Og den konkrete uddannelsesmæssige baggrund kunne være en webdesigner, eller en journalist, eller en BA eller MA fra inden for kommunikations- og medievidenskab. Og de her 2 elementer spiller ikke helt sammen endnu. Altså, der er selvfølgelig et område, der hedder lokalisering, som mange af jer sikkert også er udmærket godt klar over, lokalisering af websider. Men samspillet mellem, hvad skal vi sige, den fremmedsproglige og den tekstbaserede og oversættelsesteoretiske kompetenceprofil med den journalistiske og medie- og kommunikationsvidenskabelige kompetenceprofil er ikke 100%, hvad skal man sige, på plads endnu, selvom vi gør, hvad vi kan på vores institut ved at udvide sådan en uddannelse. Men det er i hvert fald den type blandings, hvad skal man sige, fællesmængde,
som vi efterlyser, hvis man siger, kompetencemæssigt, i forhold til, hvis vi skal have fat på de kompetencer hos medarbejderne, som skal kunne løfte den her opgave her. Og derfor kunne man ud fra et teoretisk synspunkt godt ønske sig en højere grad af kompetenceudvikling inden for, hvad man kunne kalde hjemmesideoversættere eller hjemmesideadaptorer, men egentlig også inden for indkøbere af hjemmesideoversættelser og hjemmesideadaption. Nu sagde vi jo i starten, at vi havde en klar fornemmelse af, og det viser vores resultater sådan set også, at mange hjemmesider bliver oversat in-house, altså i virksomheden. Men der er jo også nogen, som får det hele eller dele af deres hjemmesider oversat ude i byen hos oversætterbyråer. Og som, hvad skal man sige, indkøber og den slags tjenestydelser, kan det også være en god idé, hvis man selv også er klædt på til at kunne for eksempel kvalitetsvurdere, og i øvrigt selv til at levere de informationer og den backup, som det egentlig er, også til sine leverandører. Og her er det især søgemaskineoptimering. Og her igen, især søgemaskineoptimering på tysk. Det er det helt store, enkeltstående resultat i vores undersøgelser og i vores projekt. Man kunne godt ønske sig en højere grad af inddragelse af søgemaskineoptimering for oversætter, for eksempel. Og også oversættelse af nogle ting, som ofte bliver glemt, nemlig menupunkter, tags, keywords osv. Alt det her kommer jeg tilbage til. Hvis vi hurtigt skal danne os et overblik over, hvorfor nogle dele, der medgår eller medgik teoretisk set i projektet, jamen så har vi selvfølgelig kernen danske små og mellemstore virksomheders tyske webkommunikation. De teoretiske felter, som lapper ind over det her projekt her, er mange, så på den måde er det et meget interdisciplinært projekt. Det er hvad vi kunne kalde interkulturel erhvervskommunikation i almindelighed, herunder interkulturel og international markedsføring. Der er selvfølgelig hele området omkring hjemmesider. Hvilket slags medie er en hjemmeside? Hvad er det, der er specifikt for hjemmesider? Hvad er det, man skal være opmærksom på her? Der er den lille del af oversættelsesteorien eller webdesignteorien, hvad vi nu end vil se det som, som hedder lokalisering, som er det, der mest rammer plet i forhold til de kompetencer og til de elementer, der medgår. Så har vi det af de her ting her muligvis den mest velfunderede teori, nemlig oversættelsesteorien, som jo også er en vigtig del af det at adaptere og oversætte hjemmesider. Så er der en lille gren af den tysk-inspirerede lingvistik, nemlig kontrastiv tekstologi, hvor man har tekster, for eksempel danske hjemmesider, menupunktet om virksomheden for dybel branchen. Så finder man nogle tilsvarende tyske, og så har man en kontrastering, altså en sammenligning af to tekster, som i deres tilblivelse og i deres deres tilblivelse og deres baggrund og deres de faktorer, der spiller en rolle for, at de overhovedet er blevet til tekster, kun adskiller sig ved, at det ene er foregået i en dansk sprogt kontekst, og det andet i en tysk sprogt kontekst. Det er en lille del element, eller delgrin af den tyske lingvistik, som også er vældig relevant her. Og så selvfølgelig også ganske velfunderet som disciplin, interkulturel marketing, som vi altså også kender som disciplin i mange forskellige sammenhæng. Så som I kan se, så er der altså mange forskellige teorier, mange forskellige områder og discipliner, som flyder ind i et projekt som det her. Så det i høj grad er interdisciplinært. Selvom vi selvfølgelig med vores baggrund, jeg som helt oprindeligt oversætter og tolk med tysk og dansk, og sidenhen med interkulturel erhvervskommunikation og webkommunikationsvirksomheden Xylofon med deres webdesign og kompetencer, har været vores force inden for nogle af de her discipliner. Andre steder skal vi så trække lidt på andre folk eller læse os ind i nogle nye ting. Så det var sådan lidt den teoretiske baggrund og de teoretiske overvejelser. Så vil jeg så komme lidt ind på selve projektbeskrivelsen og forløbet. Det her er sådan et overblik over, hvordan vi greb det an. Det startede med systematiske analyser
af udvalgte tysksprogede websites for danske SMV'er. De blev til på baggrund af, som jeg nævnte tidligere også, telefoninterviews med de pågældende virksomheder, så blev der opstillet nogle mini-profiler af de her virksomheder. Og der blev udarbejdet nogle evalueringsark, og der blev lavet nogle analyser. Og evalueringsarkene og analyserne, det var det, som Hochschule Magdeburg Standard, hvad skal man sige, leverede deres studerende til. De havde de her mini-profiler, som var blevet oversat til tysk, via de telefoninterviews, som var blevet ført. Og på baggrund af de her mini-profiler, lavede de så nogle evalueringsark af de her hjemmesider og analyserede dem. Og det foregik så i en projektuge dernede, og det er også grunden til, at vi havde selvfølgelig i stor udstrækning mulighed for at, fordi det var os, der ligesom initierede projektet og, præge det, men det skulle stadigvæk passe ind i deres, hvad skal vi sige, deres undervisnings- og semesterforløb. Så der var enkelte steder, hvor vi måtte hugge en hæl og klippe en tå. Efter de her resultater forelå, blev de så oversat, og så blev der så givet feedback til de virksomheder, der man ville videre. Og som sagt, det månede så ud i udvikling af, hvad vi stilede efter skulle være en forståelig og operationel og praktisk og realistisk guide eller et værktøj til optimering af danske små og mellemstore virksomheders tyske webkommunikation. Det empiriske materiale, vi har udvalgt det efter Kraks markedsdata, og så har haft de to selvfølgelig kan man sige, afgørende sorterings- eller udvælgelseskriterier, nemlig for det første, har virksomheden overhovedet en tysk eksport, eller sker det ikke så? Så skal man være meget entusiastisk i hvert fald, hvis man vil lave en tysk hjemmeside, hvis man ikke har noget tysk eksport. Og for det andet, der er jo også virksomheder, som har en tysk eksport, men som vælger ikke at lave en tysk sproget hjemmeside. Så en betingelse for, at de kunne indgå i analysen, er naturligvis, det giver sig selv i forhold til projektet, at de rent faktisk havde en tysksproget hjemmeside. Vi startede med 100 virksomheder, så er der altid lidt frafald, så vi endte på 83. Som sagt, der blev lavet telefoninterviews, hvor der blev spurgt ind til virksomhedens håndtering af de her ting her. Og vi endte så med en shortlist, kan man kalde det, på 53 virksomheder, som vi så mere målrettet undersøgte. Som sagt, i Hochschule Magdeburg, der blev der udarbejdet nogle tyske evalueringsark, og der var også en mundtlig opfølgningsrunde, også på tysk. Og så havde vi også udarbejdet danske evalueringsark til sammenligning. Lidt mere konkret til metoden. Hvis vi ser på, at kommunikation jo, altså, og nu må I lige tilgive mig, at jeg går tilbage til en meget, meget gammeldags lineær kommunikationsmodel, som jeg håber, vi alle sammen stille og roligt er ved at slå lidt ud af hovedet. Men der er stadigvæk nogle kommunikationsinstanser, som er meget centrale for en hvilken som helst kommunikation. Og det er afsenderen, det er teksten eller budskabet, og det er modtageren. Og afsender i det her tilfælde er jo virksomhederne. Så der laver vi, kan man sige, en tekstproduktionsanalyse ved at få nogle informationer om, hvad det var, der kendetegnede produktionsforholdene og produktionsbetingelserne og produktionsformålene for de her tekster her. Og så lavede vi, hvad man kunne kalde en blanding af, og det var et af de indrømmelser, vi måtte gøre for at få det til at hænge sammen, fordi normalt vil man egentlig gerne skille en tekstanalyse fra en receptionsanalyse, men nu blev det altså lidt en blanding af de to ting. En tekstanalyse, hvor selve teksten eller budskabet altså var hjemmesiderne, og så en receptionsanalyse, hvor det så er brugerne, der bliver undersøgt, kan man sige. Og en del af den her receptionsanalyse var en, hvad man kunne kalde en simuleret brugeranalyse, som især skulle gå på søgemaskineoptimering, altså search engine optimization. Tekst- og receptionsanalysen, altså den her del af det. Den blev foretaget af studerende ved Hochschule Magdeburg Standard. Det vil sige, og den koncentrerede sig, den havde ikke noget med produktionsdelen, med
afsenderne at gøre. Den havde kun med teksten og budskabet at gøre, selve hjemmesiderne, som blev analyseret, og med brugerne, hvor de så brugte sig selv som eksempler, som modtager. De lavede så en tekstanalyse, eller hvad man også kunne kalde en fejlanalyse, af de tysksprogede versioner af hjemmesiderne. Så skulle de lave en vurdering af 5 prædefinerede områder inden for det her. Det vender jeg tilbage til, hvad det var for nogle områder. Det her blev så også verbaliseret, både mundtligt og skriftligt. Og en del af det her var, som sagt, en simuleret brugeranalyse, hvor de simpelthen gik ind på den tyske Google under de tyske søgeord. Og det var jo her, hvor det blev interessant, at det var tyske studerende, webdesign og webmediering studerende, som brugte de søgeord, de nogle gange ville bruge, hvis de skulle blive aktive i dybelbranchen, for eksempel. Dybelbranchen. Og så foretog de, hvad man kunne kalde en introspektiv vurdering af virkningen af hjemmesiderne på sig selv, så at sige. Det vil sige, hvad synes vi om den her hjemmeside? Det blev så oversat til dansk, og der blev givet feedback til de deltagende virksomheder. Produktionsanalysedelen af det var telefoninterviews på dansk. Det vil sige, at de beskæftigede sig med afsenderinstansen, og det vil sige virksomhederne, hvor de vurderede betydningen af den tyske webkommunikation. Hvor de også vurderede den oplevede kvalitet og effektivitet af deres tyske webkommunikation. Hvor de svarede på spørgsmål omkring organiseringen af den, hvordan foretager vi de her ting her, og hvad formålet var med det, og hvad deres kompetencer var i virksomheden, hvorfor nogle kompetencer var til stede i virksomheden omkring tysk webkommunikation. Receptionsanalysen. Der skulle de specifikt se på de her ting her. Det vil sige, de skulle se på søgemaskineoptimering. Var den her hjemmeside, den tyske version altså af hjemmesiden, var den søgemaskineoptimeret? Så skulle de se på det sproglige grammatiske, altså de klassiske kriterier og kategorier, retstavning, bøjning, sætningsbygning, ord, valg. Så skulle de se på det sproglige ud fra et stilistisk synspunkt, om det var medie og modtager adekvat, altså passede det til mediet hjemmeside. De skulle se på det indholdsmæssige ud fra et kulturelt synspunkt, pragmatisk, altså det her fungerer det for en tysk modtager, er det noget, som en tysk modtager kan bruge til noget, eller er der nogle kulturelle biases, som gør, at det her bliver vanskeligt at forstå, eller svært at afkode. Der blev også kigget på fuldstændigheden af indholdet, mangler der nogle elementer, man vil forvente, og så til sidst blev der vurderet nogle helhedsindtryk. Godt, og så kommer vi til resultaterne. Ah, endelig. Som jeg nævnte i starten, det i særklasse tydeligste resultat var, at søgemaskineoptimeringen var for dårlig. Altså gående fra ikke eksisterende til bare generelt utilfredsstillende. Det vender jeg tilbage til lige om et øjeblik. Så viste det sig, at menupunkter var en stor fejlkilde. Og det er her, og det vender jeg også tilbage til, det er her, hvor vi er over i det omkring, hvorfor nogle kompetencer skal man have for at oversætte en hjemmeside, og hvorfor nogle kompetencer skal man have for at være en indkøber af oversættelsesydelser til en hjemmeside. Så skal man nemlig være opmærksom på, hov, har de glemt at oversætte menupunkter? Det virker banalt, og man kan sige, ah, jamen det kan vi hurtigt lige ordne, det er så typisk web, administratoren, der gør det, fordi det skulle lige gøres i sidste øjeblik, og vedkommende har så typisk ikke de tysksprogede baggrund. Og menupunkter er nogle gange flere grunde vigtige, for det første overhovedet at få oversat, og for det andet selvfølgelig at få oversat rigtigt, og det vil i den sammenhæng sige hensigtsmæssigt faktisk, fordi det spiller en stor rolle for søgemaskineoptimering. Så viser det sig også, at sproget i almindelighed var forbedringsværdigt. Der var helt klart potentiale også til at gøre det bedre. Vi skal dog også sige i den sammenhæng, og det nu er det her jo et morgen business arrangement til mine kolleger, der vil jeg helst næsten ikke sige det. De sagde også, at de konstaterede, at der var en hel del fejl. Men i stor udstrækning, så sagde de også, at det gør ikke så meget. Altså de sproglige fejl, de sagde, ja,
det kan vi kan godt se lidt gennem fingrene med det. Men nu ved vi selvfølgelig ikke, hvor stor en del af det var præget af, hvad skal vi sige, af situationen. At de for eksempel gav, hvad skal man sige, at de var interesserede i at give så hård kritik til de her ting her. Men altså, vi må konstatere, at det som vi, som undervisere og forskere, især undervisere nogle gange siger, at og den, hvad skal vi sige, generelle kobling, vi nogle gange laver ved at sige, jamen altså, når jeres modtager siger, hvis I ikke engang kan stave, så kan I garanteret heller ikke producere nogle ordentlige bøjlestænger, for eksempel. Ikke? Og den kobling lavede de her i hvert fald ikke på samme entydige og kategoriske måde. Nu kan man så selvfølgelig at sige, det var også studerende, det var ikke indkøbere eller det egentlige erhvervsliv. Det er selvfølgelig en af, skal man sige, svaghederne ved undersøgelsen. Men vi må stadigvæk konstatere, at trods at de fandt en hel del fejl, og nogle af dem var også slemme, der er selvfølgelig forskel på den sproglige kvalitet af de her ting, så hvis der ryger en finger af panden nær til, så vurderede de det som ikke helt så slemt. De konstaterede også, at den kulturelle tilpasning til tider var uhensigtsmæssig. Og de synes også, at indholdet og også det generelle webdesign til tider godt kunne være forbedringsværdigt. Igen, her skal vi også lige være opmærksom på, at det handlede sig om en gruppe studerende, som specifikt studerer webdesign, webjournalistik. Godt. Søgemaskineoptimering. De kiggede på hits på Google. Og de googlede de danske virksomhedsnavne, de googlede de danske produktnavne eller brands, og de googlede de tyske generiske produktbetegnelser. Og det samlede billede, det var, at, og det kan man måske sige, det er ikke så overraskende, at hvis man søger på de danske virksomhedsnavne, jamen så var det vældig fint. Så toppede de der hits der. Og det er jo klart, at Jyderup Dyvelfabrik, er der ikke så mange andre end Jyderup Dyvelfabrik, der hedder. Så de når selvfølgelig en topplacering. Det er simpelthen nummer et. Og hvis de nu har et specielt brand inden for deres dyvler, jamen så var det også toppen. Men problemet er jo, og det er her, hvor jeg vil ikke sige, at filmen knækker, men det er her, hvor det allerstørste optimeringspotentiale ligger, og der, hvor man skal være allermest opmærksom, det er, at en tysk bruger vil jo ikke google virksomheden. Den vil jo google et generisk produktnavn. Den vil google Spiraldybel. Og hvis man ikke har Spiraldybel et eller andet sted på sin hjemmeside, på sin tyske version, de rigtige steder i teksten med den rigtige tæthed, op i sine overskrifter, i sine links osv., jamen så popper den aldrig nogensinde op på de her hits. Og derfor var billedet decideret utilfredsstillende med hensyn til søgemaskineoptimering omkring de her ting her. Nu har jeg tilladt mig ikke oversat de her udtalelser her, når det nu hedder Tysk Webkommunikation, går ud fra, at i hvert fald nogen af jer har lidt tyske kundskaber, men jeg skal nok lige fortælle, hvad der står. Nogle af de ting, de skriver i deres evalueringsark omkring søgemaskineoptimering, det var for eksempel nahezu unauffindbar. Det vil sige, det er så godt som ikke til at finde. Så sagde de her apropos, det er vores yndlingseksempel, Spiraldybel, ikke? At søgebegrebet Spiraldybel, det kom først på side 5 over de her hits. Der var det så ganske vist på toppen, men det skal jeg lige vise bagefter, hvorfor det faktisk ikke betyder noget. Og det samme med arbejdsbeklædning for en dansk virksomhed, der gerne vil sælge erhvervsbeklædning til det tyske marked. Hvis ikke arbejdsbeklædning er en del af deres søgemaskineoptimering, så vil de aldrig nogensinde dukke op i brugerens bevidsthed. Og det vil de ikke, fordi hvis man ser på, og det er bare en ud af mange, og den her synes jeg endda slipper rimelig nådigt, at vi kan også lave en hurtig håndsoprækning. Hvis I googler noget, hvor mange af jer klikker ind på side 2 over hitlisterne? Ja, der var lige nogle enkelte. Det passer meget godt med det her, ikke? De allerfleste, når de googler, så ser de den første side, og der ser de som regel også kun de første resultater. Jeg vil ikke sige, at de ikke overgår, men de synes ikke, det kan betale sig at klikke over på side 2 for at se, om der skulle være noget der. Og det må vi bare konstatere, at sådan er det. Så det vil sige, at hvis man ikke er på side 1, og der er jo rigtig helst helt i toppen, men hvis man ikke er på side 1, så er man da sådan set ikke.
Og det vil sige, altså I kan selv se på tallene, hvor mange, altså hvis man nu den der dyvel, de var på side 5, der var de så godt nok første side, ikke? Så fanger de lige præcis, ifølge den her undersøgelse, 1% af brugerne. 1% af brugerne finder frem til dem. Og her kan vi, også trække på litteraturen. Preben Sepstrup, kommunikationsforsker, som har skrevet en glimrende bog om kampagneplanlægning og kommunikation og tilrettelæggelse af information. Han har en model over, hvordan kommunikationsprocessen foregår. Og I kan se, hver gang der er en rød pil, så betyder det, at så stopper kommunikationsprocessen. Så i den ideelle verden, så vil man køre hernede af, så vil der ske en masse ting, og hernede, så har vi en effekt, der i den ideelle verden, en effekt, der huskes eller varer ved. Men undervejs, så er det altså mange muligheder, hvor kommunikation kan afbrydes. Og en af dem, det er altså der, hvor der står, at nogle personer kommer ikke i sanseposition. Det vil sige, de kommer ikke i en position, hvor de overhovedet kan optage den her information her. Og så er de heller ikke potentielle modtagere, og så afbrydes kommunikationsprocessen, jævnfør programmet i PIT 6. Så det er simpelthen, det er selvfølgelig ikke nok, og det er ikke det eneste, men det er helt uundværligt og helt nødvendigt, at man bliver listet i de her ting her. Så viste resultaterne også inden for tekst- og receptionsanalyse, som sagt, retstavning, bøjning, sætningsbygning og ordvalg, at det samlede billede, at det var nogenlunde. Men også, at det var uensartet, og at der var en stor spredning. Og nu skal jeg være den sidste, der skal gøre mig til talsmand for, at man bare med rund hånd kan strø endelser ud, som det passer ind i en tysk tekst. Der er stadigvæk stort forbedringspotentiale. Der er stadigvæk meget at gøre her på det område her. Og der griber vi som undervisningsinstitution selvfølgelig også i egen barm og siger, at vi må se, om vi kan få vores studerende til at blive bedre, så efterhånden, som vi sender dem ud, at de her fejlprocenter, de bliver lavere. Men det blegner bare lidt i forhold til den helt store udfordring, som er søgemaskineoptimering. Og ganske kort nogle konkrete udtalelser. Ikke? De sagde, at der var nogle få grammatiske og ortografiske fejl, men de virkede ikke særlig påfaldende. Ikke? Og der var nogen, der skrev hos nogle af ordene, der var der ikke korrekte andelser på, men det påvirkede ikke forståelsen. Det er selvfølgelig positivt indstillede modtagere, dem er vi glade for, men vi kan ikke vide, om de konkrete indkøbere, nu var det her som sagt studerende, vi kan ikke vide, om de konkrete indkøbere fra erhvervslivet, om de rent faktisk er lige så forstående og overbærende. Det kan vi ikke vide, så skal vi lave en ny undersøgelse med brugere fra erhvervslivet. Og igen, mange små fejl, men de har ikke egentlig generet forståelsen af teksten. Det var så altid noget. Hvis vi så ser på, hvad konsekvenser man kan drage af det her på det teoretiske og det praktiske plan, jamen så kan vi se, at søgemaskineoptimering herunder de her tags, keywords, menupunkterne, links med mere, at de i meget højere grad skal involveres og tænkes ind i oversættelsesdiscipliner, både uddannelses- og forskningsmæssigt, og dermed selvfølgelig også i sidste ende, det funderes ud til erhvervslivet, til arbejdspladserne, til de kompetencer, som skulle ende med at være til stede i jeres organisationer og virksomheder. Det er en vigtig lære at drage af det her. Og så kan det jo teoretisk meget fint knyttes an til eksisterende oversættelsesteorier. Altså man behøver ikke opfinde en ny teori eller disciplin for det her, selvom det tit og ofte vil være sådan i det her interdisciplinære sammenhæng, at man navngiver det så får det sit eget liv. Men altså, det er ikke noget, man skal ikke gøre noget nyt eller styre i en modsat retning af, hvad man har gjort. Man skal bare tilføre noget yderligere. Så det passer faktisk rigtig fint ind i mange overordnede rammeteorier inden for oversættelse. Omkring kompetencer, jamen, som jeg har nævnt tidligere også, hvis vi har nogle klassiske tyske oversættelseskompetencer,
med specifik, så giver det god mening at integrere det i en specifik med en specifik viden om webkommunikation. Og sprogligt, jamen, så vil vi selvfølgelig gerne slå et slag for, at det forsknings- og uddannelsespolitisk bliver fastholdt og styrket, eller genstyrket eventuelt, tyske uddannelser på alle niveauer. Fordi vi kan konstatere på alle mulige måder, at det stadigvæk er nødvendigt, og det stadigvæk er påkrævet, og at man ikke skal lade stå til. Og kulturelt kunne man eventuelt genoverveje den oversættelsesteoretiske status af links, altså i hvor høj grad man for eksempel skal lave en kulturel adaption af links. Hvis man har et link til en, et af de eksempler, vi havde, som vi har slået lidt ned på, det er, hvis man har et link til en rutebeskrivelse for eksempel, jamen skal den så også få en tysker linke til krak.dk, eller skulle der måske hellere linke til Google Maps for eksempel. Så og de her ting er sådan set nogle ting, som udgangspunkt i fin stil passer ind i oversættelsesteorien, og som vi jo selv synes, at vi hele tiden har undervist vores studerende i, men vi kan se, at det bliver ikke altid, der bliver ikke altid taget højde for det. Praktiske implikationer. Som det nok er fremgået, så er søgemaskineoptimering stedet at lægge sine ressourcer i første omgang. Herunder, og de her ting griber jo dybt, dybt, dybt ind i tekstproduktionen og i oversættelsen og i det at skrive på tysk for webben. For at få nogle gode resultater i søgemaskiner, og når jeg siger søgemaskiner, så mener jeg egentlig grundlæggende Google. Jeg går ud fra, at der ikke er nogen, der ikke bruger. Er der nogen, der bruger andre søgemaskiner end Google? Det var... Ja, okay, en. Jeg skulle lige til at sige, at det var 0. Men hvad hedder det? Det må vi også bare erkende, at vi ved ikke, hvor lang tid det bliver ved. Men indtil videre, der har de en ekstremt dominerende position på søgemaskinemarkedet. Så hvad hedder det? Man kan godt nøjes med at kigge og orientere sig mod Google, hvis man skal søgemaskineoptimere. Hertil hører så, at det søgeord, som man i øvrigt jo så skal finde frem til, og der findes der værktøjer, som Google selv jo stiller til rådighed. Hvad er det, folk søger på, når de søger på de her produktkategorier? Der findes en der hjemmeside, hvor man går ind og sådan live følge med i, hvad er det for nogle søgeord, der bliver søgt på lige nu. Det kan være meget lærerigt og en lille smule underholdende også faktisk. Så hvad er søgeordets position på siden? Og det vil sige, hvis man som oversætter, eller som adapter, eller hvad man nu vil kalde det, skal oversætte en hjemmeside fra dansk til tysk, så skal man altså tænke over, at man får placeret de søgeord, som man så har fundet frem til, strategisk rigtigt, og det vil sige relativt langt foran i teksten. Man skal også se på, der er jo altid flere søgeord, hvor tæt står de på hinanden. Den her søgeords nærhed er også noget, der fremmer placeringen på hitlisterne. Der er også et spørgsmål om søgeords tæthed, altså hvor tæt står de på hinanden. Selvom man her også skal være opmærksom på, at man ikke kunstigt ophæver den her, eller forøger den her tæthed, fordi der har søgemaskinerne, eller der har Google i hvert fald, så udspekulerede søgemaskine algoritmer, at de godt kan se, hvis man prøver på at snyde sig frem i køen, så at sige. Er søgeordet i domænenavnet for eksempel, det er også en af de ting, der er med til at øge det. Er der nogle links, som er navngivet på den måde der? De her ting er ting, som sagt er vigtige, og som egentlig er til at have med at gøre, hvis man ved det. Det vil sige, hvis man har de her kompetencer og den her viden, så er det på ingen måde uoverkommeligt at få det skruet sammen. Det betyder bare, at der er nogle nye ting at tage højde for og tage hensyn til, når man oversætter noget til tysk i det her tilfælde. Som sagt, søgemaskineoptimering, det må være hovedpointen. Oversættelse af metatags, links osv.,
det er en hyppig, relativ hyppig forekommende fejl, at oversættelserne kun oversætter selve, hvad skal vi sige, brødteksten og måske overskrifterne, men de glemmer det udenoms, og det der udenoms er særdeles vigtigt, især for søgemaskineoptimering. Problemet kan også komme, som sagt, når det så er en webadministrator, som i hui og hast lige skal skynde sig lidt oversætte det, så har man ansvarsområderne fordelt. En, der har forstand på tysk, til at lave brødteksten, inklusive overskrifter. En, der har forstand på webkommunikation og webdesign, til at oversætte links og menupunkter og sådan noget. Og der skal vi altså gerne have de kompetencer fra det tyske, også over i oversættelsen af de her ting her. Så jeg vil også sige, at det er også et spørgsmål om opgradering af medarbejderkompetencer. At man ved, hvad det her er. Og nu vil jeg lige slå et slag for de sprogmedarbejdere, som normalt altså er dem, som jeg taler med og har med at gøre. At I jeres organisationer også giver dem tid og plads og penge til at komme ud og få sig opgraderet på sådan noget webkommunikation, søgemaskineoptimering på nogle kurser, så de kan komme fra, altså man kan sige fra nul egentlig, hvis vi ser på søgemaskineoptimering til hvis vi har en indeks, der hedder 100 er perfekt, så kan man komme fra 0 til 60 eller 75 på meget, meget kort tid. Men det kræver som sagt lidt velvilje fra organisationerne og virksomhedernes side til at give den tid og den plads. Og et lille hjertesuk, jeg har hørt fra nogle oversættelsesbyråer. Jeg ved, at der er mange, der er lidt utilbøjelige til at udlevere deres hjemmesider og deres koder og alle de ting, der ligger til kildekoder og sådan noget. Men altså, oversættelsesbyråerne er jo professionelle leverandører. De er i forvejen bundet af tavshedspligt, så det vil gøre det noget nemmere for dem faktisk, hvis de fik den samlede pakke, så at sige. Fordi så kan de nemlig præcis gå ind meget målrettet og få styr på alle de her søgemaskine optimerende tiltag, som også involverer oversættelse af tags, metatags, keywords osv. osv. Links. Godt. Så alt i alt, husk at søge maskineoptimere, ellers ser jeres brugere ikke, hvad det er, I har at tilbyde. Og så siger jeg tak for nu, og I er velkomne til at skyde løs med spørgsmål om løst og fast.